velkommen til den her video. I dag skal mig og min veninde renovere min søsters værelse. Det er mega fedt, vi skal egentlig bare hygge. Det er sådan lidt, hej, jeg laver min søsters nye teenageværelse. Så skal vi egentlig bare videre, fordi nu skal vi tage en masse billeder ned og en masse ting ned ad væggen. Velkommen til min video. Nu ser min søsters værelse sådan her ud. I kan godt se, at det er lidt børnet, haha. Og det er rimelig rodet, fordi at vi har organiseret alle hendes ting og taget alle tingene ud her. Og vi skal egentlig bare fjerne de meste af billederne. Og en hylde skal også fjernes. Og tv'et, og så skal den store reol ned også. Sådan lidt haha, sine krav renoveringsblok. Det er det ikke. Så lad os bare komme i gang med sådan nogle billeder. Jeg hente værktøj nu, og det er en goddammit labyrint det her. Hold da scheisse. Jeg kan ikke komme igennem noget. Jeg vil i hvert fald finde noget værktøj nu. Jeg ved ingenting om værktøj. En runde. This is the roll ball now. It's not a game, it's a rich thing. Ej, det virker jo ikke. Hvad er det min lort på tv? De har jo noget på bordet. Prøv at se her. Jeg er så fucking vild. Jeg har sådan en hel tid. Ej, jeg tror, hun kan. Ej. Yes! Indtil videre ser det altså sådan her ud med alle væggene. Der er ingenting på. Vi mangler faktisk at få den der ned. Og så har vi også taget den her ned. Så skal vi have den her ned snart, når min mor kommer tilbage. Og har købt en masse. Men ja, det bliver egentlig bare mega fedt. Nu er vi i gang med at flytte den sorte reol ud af vinduet. Og vi har fået flyttet 2 skuffer. Og den lange sorte reol lå herude. Sådan det der, fandme lidt. Hvad? Så er det bare op med reolen på pellebordet. Vi har pellebordet der. Det her det er vores løsning på, hvordan man får... Hvad selv, eller... Hvad? Så er den klar. Okay. Der er lige en anden dreng, der kigger på os. Det var for sjov. Og så kan man gøre sådan her. Hvad? Lever Ines' helt nye. Hvad? Du var bare... Nej, men så må vi jo få den igennem haven i stedet for der. Nu skal vi have det der mongo-skrivebord ud. Vi skal have rykket skrivebordet ud her i køkkenet, og så tager vi det ud igennem havedøren. Hvad? Det er et kæmpe projekt, fordi det er både tungt og vi har en lille smule smal gang. Så det er en lille smule vast. I hope
det altså bare ind med os igen. Det her, det er altså sådan, det ser ud indtil videre. Der er ingenting herinde udover billeder af en seng. Fordi jeg skulle købe nogle ting, vi sengtøjslag også. Vi skal slibe nu, og Ines, hun er godt i gang, som I kan se. Det skal slibes rigtig meget. Altså, der skal slibe. Jeg tror, der er 13 huller i alt. Det skal vi slibe nu. Nu har vi fået vasket væggene. Vi skal i gang med at sparte nu. No. Jeg kan ikke finde det. Hun står og saver i væggen. Og den her. Guess what's here? Jeg føler sådan, at min skinpark kommer. Er det alt? Nu har vi fået alle vores møbler ind, og det ser simpelthen således ud. Her. Nu skal vi altså til at bygge. Vi skal samle det her skrivebord, og det kommer til at blive fuldstændig umuligt, fordi det er bare hårdt. Så er den første skuffe bygget. Vi har stolen, og vi er stadig godt i gang. Yay! Går det? Det går fuldstændig fantastisk. Det er dejligt, hva'? Det går super godt. Ej, jeg fik det i øjet! I hvert fald det vi gør nu, så er det bare i gang. Jeg er i gang med at male, så det er bare super. Okay. Vi glæder os så meget. Skal ej, I lyver. No fucking way. Fuck. Er det fedt, Mika? Ej, det er sygt godt. Sygt glad. Ej, tusind tak. Jeg skal lige banke på, så er det sådan her. Velkommen. Fandme hisse lang tid på det. Vi håber, at I synes, det var fedt at se med på. Og så ses vi bare i næste video. Hej. Hej. Hej.